Hey guys, welcome back to my video. Intro. Okay. Jeg skal lige vise jer. Vi har fået fuldstændig vanvittigt. Vi har fået nye værelse. Crazy Daisy, my dude. Hvad siger her? Wow, der er rot. Ja, det tænkte jeg nok, I tænkte. Og så kommer vi bare her. Boom, der er helt ny væg. Hvad fanden foregår der her, mand? Så kommer man lige hen. Bum. Så kan man bare se ny værelse. Room tour. Okay, så lige skal se så. Hvordan vil jeg lave lot her? Hallo, kan du lige vente? Ja, det er lort. Der har vi Emmas' lort. Skab. Endnu et skab. Wow, kæmpe vindue. Livs her hav. Skuffe. Tror jeg det hedder. Hylder. Nej, hvad hedder det? Jo, skuffer. Gaming setup. Gang. Seng. Gang. Ja, dem der er også for satan. Så de fanger alt for stejl i drømmen. Og så Spider-Man selvfølgelig. OG. Nice, så Crazy Daisy. Vi har bygget fuldstændig rundt her i sommerferien. Det er altså lidt Crazy Daisy. Ola har fået vores gamle værelse her. Jeg filmer lige min YouTube-video her. Hello Spider-Man. That's fandme. Og der er fish. De syge fish. Silas, hvad for en YouTube-video laver du? Jeg laver sgu da What I Do in a Day Without Emma. Okay. So, sing. It's so awesome. And as you can see, det er godt udenfor. Og jeg ved, hvad det betyder, når det er godt udenfor. Så skal vi skue og hoppe. Jo, og Malte har selvfølgelig fået Olivers døgnværelse. It's so cold. Damn, det er så cold ud det her. Spider-Man, selvfølgelig Spider-Man. Ja, det er bare ferie. Og så går jeg overfor, når jeg lige har fået svømme på. Jeg har toppen. Nej, så er det egentlig rimelig godt. I'm alone. No girlfriend. No mom. Only bros. Og vi har fået trampolin. Har jeg sagt det? Nej, det har jeg da nok lige have sagt. Ja, det har jeg sagt. Vi er selvfølgelig ved at bygge haven lidt flot igen, fordi den ligner kraftigt med lort. Så, det var ikke lige at kigge på, var den. Nej, det var det ikke. Så hvis du lige kan stå der. Ja, det er godt, det der. Okay, det er godt. Så har jeg lige min sutskue, hva'? Hop. Ej, så det er sgu egentlig sjovt nok. vi havde faktisk en trampolin for mange år siden, men den var vi sgu nødt til at smage, fordi den var sgu for dårlig. Så den smed vi ud, fordi den var gået i stykker. Nu har vi fået en ny en, eller en brugt. Og så har vi så gravet ned i hullet, eller ned i et hul, den her gang her, ikke? Så. Ja, der er ellers ikke så meget at sige, så jeg prøver ligesom at få videoen sådan lidt længere, fordi det er jo en vlog. Jeg kan fortælle jer, at vi har været ude og smide skrald ud, vi har været på losseren, gang, hashtag skraldspand. Nu kommer min mor hjem.
Jeg må holde og sige farvel. Hej hej, vi ses igen. Gutter. Jeg har fuldstændig fucket op. Kan I huske, da jeg sagde, at at jeg skulle kigge på nøgne dame? Jeg kom lige til en strippe. Så fuck. Hun kommer her om en halv time, ikke? Jeg håber ikke min kæreste kommer forbi. Eller kommer, når stripperne er her. Ikke? Fordi, fuck. Det bliver hygge gutter. Glæder jeg. Jeg filmer det hele, gør jeg. See, I got my stripper right here. Oh yeah. Men I kan jo lige godt på mig, Oh yeah, buddy, do it on me. Oh yeah. Altså, not gonna lie. Stripperne er begyndt at blive lidt kedelige nu, synes jeg. Jeg ved ikke, skal jeg smide hende ud, eller om jeg skal bare
beholde hende. Hvad skal hun sige? Skriv ned i kommentaren. Vi ses, guys. Der er nogen, der ringer til mig. What the fuck? Mus? Jeg har ikke gjort noget forkert. Bare rolig. Bare rolig. Det kommer ikke til at ske noget. Bare rolig, mus. Jeg elsker dig. Vi ses. Nå, efter den vilde. Jeg har gemt stripperen, det der grønskab der, ja. Efter den vilde tur, så har jeg bare spillet FIFA, set lidt YouTube, og jeg har set Clown, det har jeg sgu fra varm, du ved, hvem du er. Nej, Emma, hun er kommet tilbage. Oh shit, bitches, he's back. Eller she's back. Ja. Ved du hvad? Jeg vil bare sige tak for en fucking fed video. Fuck, det var fedt, man. Det var noget af den bedste video, jeg lavede. 2024, my bros. Og jeg redigerer ikke engang i den. Vi ses, mom, bitches.